så er blevet tid, mine damer og herrer, til at gøre noget ved håret. Der er nogen, der har spurgt, hey, hvornår klipper vi håret og så videre. Jeg tænker, at vi gør det nu. Tænker jeg, vi klipper håret nu. Og hvis man kigger på, hvis du kan skrive Draxil Skalle, så seneste gang vi gjorde det, det var den 23. august 2022. Det vil sige, om 5 dage, så er det år siden, at vi klipper det. Så næsten et år siden, at jeg klippede håret. Og nu bliver vi nødt til ligesom at, nu starter vi på en frisk pappe. Nu klipper vi håret, og så optager vi, men jeg optager lige lidt til TikTok, imens jeg klipper, okay? Det gør jeg lige, imens jeg klipper, okay? Så vi starter lige, så det er lige en 2-1. Det er bare ligesom så, at vi, for jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, hvordan jeg skal klippe, hvis jeg skal filme TikTok, ikke? Så ja, vi optager lige en TikTok-video imens, ikke? Prøv lige at skrive TikTok ned i kommentaren, hvis du følger mig på TikTok, så skriv lige ned i kommentaren. Vi klipper håret af nu, babe, det gør vi, ikke? Der er ikke så meget at sige. Vi klipper håret af nu, ikke? Og så laver vi lige en TikTok på 1 minut eller andet, og så kører vi videre med videoen, ikke? Okay. Kør, babbe. Både YouTube-video og TikTok på samme tid. Like videoen, hvis det er lækkert, at vi klipper os skaldet. Babbe, her er vi, ikke? Vi optager nu. Husk at like videoen, hvis du er varm, og husk at skrive TikTok ned i kommentaren, hvis du er varm. Der er mange, der har spurgt, hvornår vi fjerner håret, hvordan får man verdens lækreste hår, mine damer her, og det bliver tid til at klippe håret. Vi gør det bare. Det er slut. Farvel til håret. Det er et år siden, jeg klippede sidst, og jeg klipper det altid selv. Så derfor gør vi det nu. Så er det nu, baby! Så klipper vi lortet af! Okay, ikke dårligt. Ikke dårligt, baby. Ja, så lækkert. Prøv at tjekke den her. Og så lige den her også. Okay, Torkin, okay. Den vej. Sådan der. Ikke dårligt. Og hvad med den der også? Ja, ikke nok den der. Hvad med den her? Prøv at se. Kan man ramme den her over? Kan man det? Prøv at vende. Oha. Ej, for satan. Det er en ordentlig gedehams, den der. Det er en stor hårdtube i den der, det er det. Oha. Prøv at tjekke hernede. Oha. Sådan. Ikke dårligt. Ikke dårligt, mamma. Ikke dårligt. Sådan ser det ud, når vi klipper håret. Jeg skal beholde det sådan her. Kæft, hvor der meget hår hernede. Babbe, vi er i gang med at klippe skaldet, fordi det er år siden, vi gjorde det sidst. Danmarks lækreste mand er tilbage. Sådan, babbe. Sådan. Ikke? Nu oplever lige videoen. Det er meget godt, 2-1. Det kan man godt gøre, ikke? Det kan man godt gøre, babbe. Jeg synes, det er meget varmt, ikke? Det er selvfølgelig ikke optimalt, men altså, det er jo ikke professionelt, jo. Det er jo ikke professionelt. Det er det jo ikke. Sådan. Så oplever vi TikTok i videoen. Det er bare lige sådan, så vi får det med. Ikke så vigtigt, vel? Men ja, så er vi klar til at klippe. Nu er den snart uploadet den her, og så jeg har selvfølgelig hår ud over det hele. Det er selvfølgelig ikke så godt det her. Det er det selvfølgelig ikke. Men jeg rammer lige en støvsuger bagefter, ikke? Vi kører, babbe. Vi klipper videre. Kører videre her. Oha, babbe. Sødt hår langt. 2 sekunder. Sådan der. Ikke dårligt. Fuck, hvor der var meget. Prøv at se den her. Prøv at se nu. Prøv at se det her. Holy shit. Fuck, man. Kæmpe chok den her. Det er sygt det her. Så godt faktisk hernede, hva'? Holy shit. Prøv at se den her chok, man. Prøv at se. Ja, men altså, det er jo også et år siden, når vi har klippet af, ikke? Det er et år siden, vi har klippet af. Der er faktisk ikke rigtig nogen grund til at klippe det andet, end at det er bare, mit hår er sådan meget tyndt, jo. Det føles sådan helt slasket, ikke? Hvis jeg skal forklare det ordentligt. Så det føles sådan helt slasket, ikke? Det føles sådan, altså, når det er sådan lidt svedigt, og hvis man lige har været på træningscykling, eller man bare ved kroppen generelt, så det føles bare sådan, det føles sådan lidt klamt, håret, ikke? Det føles sådan lidt klamt og svedigt, ikke? Det gør det. Ja,
Det føles lidt klamt og svedigt. Det er lidt nede, når det er sådan, ja, klamt og svedigt. Det er sådan lidt en ubehagelig fornemmelse. Du ved, ikke? Det føles lidt dårligt, når det er sådan klamt og svedigt. Sådan helt slasker helt, ikke? Så ja, nu rammer vi lige her. Rammer vi lige en lille klipning her. Der er virkelig meget. Der er virkelig meget hår. Ja, prøv at se her. Prøv at se det hår, jeg lige fik gravet op nede bagved. Bare på så meget det her, det alligevel er. Det er alligevel forholdsvis meget. Det er det alligevel. Det er det, hvad er det? Ush. Shit, man, der er meget. Okay, vi tager lige over venstre hånd. Prøv at, vi skal også have den her med. Okay, her. Hov. Det er når man skiver kamera, skal man bevæge sig omvendt. Holy shit, man, prøv at se, hvis jeg kommer til at ramme øjenbrynet. No fucking way, baby. Jeg tror, jeg går ud og rammer mig foran spejlet lige om lidt. Det gør jeg. Det gør jeg. Normalt så ville jeg jo godt ud på badeværelset, jo. Men altså, vi skal lige lave en video med, at vi lige klipper håret af. Det er vi lige nødt til, jo. Altså. Det gør vi ikke. Det bliver vi lige nødt til, hvad jeg siger. Det bliver vi nok lige nødt til. Shit, der er meget her. Der er meget her, baba. Sådan. Ja. Sådan. Det er meget godt lige at starte på en frisk med håret, vil jeg sige. Det er lidt ærgerligt, jeg har lige taget de her shorts. Jeg har lige vasket de her shorts her, nu er fuldstændig inficeret med hår. Så det er lidt ærgerligt, tror jeg, han kan bare tage, og du ved ikke. Men jeg skal, ja, jeg ved ikke lige, hvad jeg gør. Jeg må lige støve solen. Så ja, meget godt lige at starte på en frisk med håret, baby. Det er det. Det er meget, meget god idé. Jeg går aldrig til frisøren, jo, altså. Det gør jeg jo ikke. I ved jo, hvis man kender kanalen, så ved man, at det er sådan her, vi klipper håret. Der er ingen grund til at ramme frisøren. Jeg skal lige passe på skulderen. Shut, man. Der er ingen grund til at ramme frisøren. Hvorfor skal jeg ramme frisøren? Det er der jo ikke nogen grund til. Det er der lidt ikke nogen rundt tilbage. Holy shit, hvor er det meget hårdt. Prøv at se over. Nu samler jeg lige noget op på grunden. Prøv at se her. Prøv at se over. Det gør vi altid. Prøv at se det over her. Hvor meget det er. Holy fuck, man. Det er meget. Så ja, det er sgu meget rart at lige få det af her. Det må jeg sige. Det er sgu meget rart, baby. Det er det sgu. Sådan. Ja, det er ikke færdigt jo, men det er måske færdigt for videoen. Så kan jeg måske lige gøre resten ude i spejlet, ikke? Så der er lige ordentligt tråd her. Nu tror jeg, at jeg rammer en støvsuger, og så rammer jeg resten ude foran spejlet, ikke, baby? Jeg er i hvert fald glad for håret at ryge af. Det er jeg. Så kan vi også lige gå ud og fjerne skægget. Ikke? Så starter vi lige på en frisk. Det er så godt at få. Og det er det hårde væk, det er altså et år siden. Et år minus 5 dage siden. Ja, altså. Ja, det var for lang tid, baby, det var det. Det bliver rigtig godt at få det i her. Like videoen, hvis du godt kan lide Drakkes nye look. Ikke? I kender jo looket, hvis I har været her på kanalen før. Faktisk måske den korteste klip hård video nogensinde, ikke? Og ja, husk at følge mig på TikTok selvfølgelig. Det er ikke den rigtige TikTok, der står nede. Men ja, hvis du er TikTok, så burde den komme op på din... Så burde den komme op på din For You page, ikke? Baby, håret er væk, og
Drakkes æggehoved rammer toppen. Vi klipper hår igen i august næste år. Ses på grinden, baby. Hej.